Hvad er dog det? Jeg elsker dig. Der er en, der elsker mig. Ej, det er nok Brad. Tænk, hvis det er Brad. Ej, jeg tror helt seriøst, det er Brad. Hvem skulle det ellers være? Ej, hvor er det bare vildt. Jeg må hellere ringe til Chelsea. Hej, det er Chelsea. Hej, det er Foxy. Jeg har fået et valentinsbrev, men jeg ved ikke, hvem det var fra. Der stod, jeg elsker dig. Nå, det var da typisk dig, der var så ensom. Hahaha, hvor er du bare morsom. Men seriøst, hvad skal jeg gøre? Du må finde ud af, hvem det er selvfølgelig. Men hvordan? Altså, du kan jo tjekke ud, hvordan det er skrevet. Du er genial! Jeg tjekker Brads håndskrift med det samme. Det stod også ret sjusket, så du er sikkert ham. For han skriver altså ikke særlig pænt. Men tak for alt, Chelsea, og hej hej. Okay, hej. Hey Brad, Brad, se her, Brad. Piger. I ved jo, jeg er den lækreste og hotteste fyr nogensinde. I er slet ikke gode nok til moi. Du er jo den bedste. Hej Brad. Har jeg set dig før? Nej, jeg holder mig lidt i baggrunden. Du er lækker. Tak. Jeg vil gerne invitere dig til valentinsfesten. Mig? Vil du invitere mig? Er det i morgen? Nej, det er om 10 år. Selvfølgelig er det i morgen. Det vidste jeg godt. Ja, du skal bare huske at se godt. Selvfølgelig, Brad. Vi ses. Au. Hej, Foxy. Ja, farvel, Joe. Farvel. Brad, han inviterede mig ud. Jeg er bare verdens helsepige. Det er bare så vildt. Jeg må ringe til Chelsea med det samme. Hallo, Chelsea? Ja, hvad er der? Brad, han inviterede mig ud til valentinsfesten. Jeg er så overlykkelig. Det er løgn. Jo, det passer. Og han synes, jeg var lækker. Sejt. Jeg er faktisk lidt misundelig. Ja, jeg må løbe nu. Jeg skal gøre mig klar til festen i morgen, og min mad kommer også snart. Vi ses, Chelsea. Er maden allerede her? ここにあなたの食べ物ミスです。 Ja, klart. Farvel. Kinesisk. Det er måske den sidste aften, hvor jeg skal spise alene, så lad være med at nyde det. Det har været den bedste dag i mit liv. Jeg vil aldrig glemme det. Det er i dag, jeg skal til valentinsfest. Jeg må finde det rigtige klont og det rigtige smykke. Den her. Den er flot. Og måske med en sløjfe. Eller skal den være lilla? Jeg tror, den skal være lilla. Hvilket smykke skal man have på? Jeg tror, det skal være det her. Et dejligt varmt bad. Sådan.
er jo for lækker. Brad bliver helt sikkert ellevild. Hej Foxy. Hvad er der sket herinde? Jeg har bare rodet lidt. Okay, jeg vil bare spørge om du stadig havde en date til festen, måske? Jeg har en date til ballet. Ja, jeg skal ligesom ud med byens sejeste fyr, Brad. Og hvis jeg så ikke engang havde en date, så vil jeg aldrig nogensinde gå ud med dig. Okay. Jeg brugte den tid. Ja, det må du nok sige. Hvem tror han lige, han er? Men han er ret. Der er ret rodet her. Kan vide, hvad klokken er? Gud, jeg skulle være til festen nu. Hvor er han henne? Der er du. Jeg har lidt efter dig. Jeg var bare lidt for sent på den. Okay. Ja, lad os danse. Han vil danse med mig, Brad, hvorfor kigger alle på mig? Det er bare fordi du danser med mor. Klart nok. God aften alle sammen. Jeg har talt stemmerne ned, og ballets dronning er Foxy! Det er mig! Ej, hvor vildt! Hvad? Jeg får ballets dronning! Mange tak. Mange tusind tak. Jeg er så overlykkelig. Mange tak. Jeg vil bare sige mange tusind tak for den her vidunderlige pris. Og hvad var hendes problem? Ja, det var ikke noget. Okay. Foxy? Gå med dig. Foxy, er du okay? Jo. Undskyld. Jeg græder slet ikke. Foxy, hvad er der galt? Det er ikke noget. Jeg er ked af, at jeg var grov. Kan du tilgive mig? Det skal du ikke være ked af, Foxy. Du fortjener meget bedre, da det spade. Jeg så det. Jeg var bare så glad for, at der endelig var nogen, der kunne lide mig. Men han fuskede bare med mig, og jeg troede på det. Foxy, du er den smukkeste, sødeste og fantastiske pige. Du fortjener meget bedre end ham. Han kan ikke glip af meget. Vent! Er du okay? Ja.